Hej alle sammen. I dag der skal vi spille Bed Bros med min ven igen 100. Kan du sige hej? Hej. Godnat. Nå. Hvad er det her egentlig gået ud på? Det kan jeg ikke huske. Vi spilte det i går. Ja. Er det det der spil der, hvor man skal smadre hinandens seng og så alt muligt? Jeg tænker vi starter med en uge faktisk. Ja, okay. Her er der 4 hold, her er der 8 hold. Ja, okay. Min taktik er altid at få 16 jern, så beskytter en seng, mens den anden rusher det andet team, og så rusher begge teamet indtil de dør. Så har vi nemlig ikke nogen fjender. Eller, fordi at så kommer der ikke nogen til at kunne rush os easy i hvert fald. Jeg beskytter nok basen, eller sengen først. Min den er bugt! Jeg har ikke noget svært. Det er fordi, du skal trykke 2 og 1. Nå. Okay. Vi får mig lige lidt hjem først. Okay, jeg får 16 stykker. Du skal huske, når du får 16, skynd dig hurtigt at beskytte sengen, fordi alle rusher, når de har 16. Kæft, den her... Den her mission, den ser godt nok mærkelig ud. Ja, og du kan sætte autoklikker til, uden at blive bandet. Hey, jeg tager lige 24, så beskytter jeg sengen. Wow, jeg mangler noget. Hvad er mig? Kapsa? Hvor? Nå, der er vores seng. Jeg beskytter vores seng. Ja. Bare for en sikkerheds skyld. Jeg køber lige et stentør for en sikkerheds skyld. Eller nej, vi køber en økse for en sikkerheds skyld. Økse? Han har noget, jeg ikke har lyst til at være glad af. Ja, det må man ikke. Jeg fik ham. Okay, jeg får mig lige lidt jern mere, og så begynder jeg at tage nogle andre ting. Wow, han fik mig. Men blå ikke er med rushed af os. Ja. Jeg har lige dræbt den der seng. Altså, Pink er så også én. Det er mega synd for Pink. Han er kun én. Han er helt alene. Hej, det er også rip. Det er mega synd. Okay. Lider hårdt og uretfærdigt, så lev med det menneske. Hey, vil I fight? Han går i fight! Vi fight? Da. Nå, så døde han. Easy win. Nej, okay. De har beskyttet deres seng. Ikke helt. Jeg kan ikke... Nå, okay, deres seng er lige ødelagt. Yeah. Ja, jeg tager deres... Kan man egentlig tage deres hjørne? Det kan man kraftedeme godt, jeg har... Se. Jeg har den ultimative bue nu. Nu har folk ikke en chance i rummet. Og blå har slet ikke beskyttet deres seng endnu. Nice. Hvad laver de? Det ved jeg da ikke. Nå, jeg tror lige, man kunne gøre det som Minecraft, hvor man ligesom... Man kan lave sindssygt tårne lige nu. Nice. Jeg kan godt lide, at skyde en hele tiden ned for en... Jeg skulle have min ned i Void. Vise min bruge. Jeg skal være op. Jeg beskytter bare sengen med psyko meget. Okay. Hvordan? Jeg har nogle blocks op med et stensvær, og så er jeg god til det. Vi skal også ud til diamond, så vi kan få nogle diamanter, så vi kan få en bedre team opbygning. Ja. For hurtigere. Men vi skal også lige selv have en vej derhen. Ja. Her, der kommer... Vi kommer nok til at have en vej derovre, så det er fedt nok. Det er ikke mening! Jo, det var det. Jeg har 6 nu. Ja, nice. Ja, så køb en team upgrade. Ja, nu får vi meget hurtigere de ting, jeg skal have. Yay. Jeg har noget armor nu. Nice. What are you think you're doing? Du kan ikke bare tro, at du kan bridge dig op i luften, når du bliver ramt. NEJ! Jeg går i fight.
Jeg har alligevel ikke noget mist. Eller jo. Hvorfor ikke lide dig? Nej, jeg gider ikke gøre det. Jeg laver sindssygt kamp. Jeg laver sindssygt kompus. Åh, jeg tror lige jeg faldt ned der. Var der en? Nej. Hey, jeg tager bare deres ting, og så bare tager det ind til vores blokke. Det er min hund, der er ved at tydeligvis bare forsker i alle ting. Selvfølgelig. Insane clicking. Åh nej, der er en, der er i gang med at smadre vores ting. Hvad? Det g- så falder jeg ned. Nej, han er inde i vores seng. Han er inde i vores seng, vi har mistet. Chips? Han siger, chips dropper bare fordi jeg gik ud i vores. Han sidder inde i vores seng. Her er det jo. Laver du chips? Chips? Han er hernede. Ja, jeg går lige, jeg går, laver lige den her, kan bare. Vores seng! Her, vi skal bare gå defense nu. Hey, jeg tror bare, her, vi skal bare lave et par blokke her imellem her, så det er, at I kan komme ind. Han kommer helt klart og rusher os. Jamen, her, Benja. Vi laver sådan en mur her, så det er, at I kan komme ind. Og så har vi... Åh! Oh, jeg bliver skudt på chips! Åh! Oh, jeg løber, jeg har 20 HP. Hvad er nice. Det er derfor, jeg siger, at vi skal lave en mur der. Så ved vi, når de kommer ind. Eller ud, hvad er det egentlig? Så er der på noget gear og svær. Det er vigtigt. Han, vi skal bare tænke på at overleve sig nu. Oh my god, han kommer igen. Jeg hjælper. Jeg er en seng kop over ham. Jeg mister intet af det her. Jeg slår ham bare. Vi skal have diamanter, der vandt, så de ikke er der. Fordi så kan vi få noget bedre. Og han tager dem alle sammen. Kæmpe skub dog væk, menneske. Jeg skider vildt meget på chips. Jeg har dræbt dem sådan 3.000 gange nu. Du må lige klare chips alene nu. Er det okay? Fordi jeg skal lige hen og tage noget jern og nogle diamanter for penge. Men kan vi ikke bare løbe over de penge og gemme, og så tager det længere tid for ham at komme herhen? Hvorfor? Jeg kan ikke. Så weird. Nå. Ja, vi skal bare gå ud og defense nu. Vi har ikke rigtig brug. Jeg har 8. Let's go. Jeg køber en bedre team generator. Ja, okay. Okay. Ja, vi skal bare gå defense nu. Vi skal ikke rigtig gå i fight. Okay. Ja, det skader bare lidt. Skader bare lige lidt os. Åh, chipsen kommer. Ja, jeg prøver at boge ham. Her bare. En simp. Wow. Jeg tror lidt chips han dræber dig, fordi... Kom så, Andrea. Ja, jeg spænder. Ja, jeg tager. Kom her. Jeg har... Nej! Du flækker. Døde du? Jeg fandt ned i void. Chips han skød mig ned i void, tror jeg. Og ikke kom back to lobby. Okay, jeg går back to lobby. Nej, det må du ikke. Nå, okay. Lige så kommer jeg med. Og jeg har måske en chance for at vinde. Han er ved vores base tips. Jeg har 12 emeraler, så det er sådan lidt. Hvor er du irriterende, som de skulle høre til space? Det er derfor, man skal have begge, man skal have sine sidefolk. Og jeg tror, det er chips var efter mig. Jeg tænker, at jeg køber en crossbow, fordi... Jeg gør okay, lige det. Så skulle det et diamondsvær, fordi ham her, han kommer og tænker, at han kan vinde over mig. Men jeg har et diamondsvær, så han har ikke chance. Skipper bro! Skipper! He's win. Hey, jeg kigger bare på chips nu. Hvor er han? Han er ved. Han er ved vores base. Han skyder på en anden en. Okay, jeg er meget nervøs af at hente i vores base, fordi... Eller her hente i deres base, fordi...
så han kan komme hvert øjeblik, det skulle være. For blodet. Jamen. Jeg tror, han kan jo. Han er ved Blås team nu. Tror jeg. Ja, det er Blås team. Ikke i går. What? Nej, det er Lillas team, han er ved nu. Der er i hvert fald farligere. Oh my god, han var lige ved at skyde mig ned over. Åh, han er i fight med dig. Åh, kan tage igen. Igen 100. Jeg ved. Nej! Hvad? Jeez, skød mig. Oh, der er stræls. Kom igen. Okay, vi prøver igen. Det gik fint nok, faktisk. Ja. Yeah. Skål. Jeg tror bare, vi skal gå sammen eller sådan noget. Så det er vi. Jamen, det er bare fordi, du var mega svært, fordi. Ja. Altså, vi starter med at farme lidt iron, selvfølgelig. Så er det, at vi prøver at gå over til diamonds og få nogle blokke af det. Og så er vi bare fuldt defender. Okay. Jeg får en snap af min mor. Jeg tænker, jeg får 24. Hallo. Hvad koster tæt til? Hvad skal jeg have for mig før? Okay, så er jeg faktisk med at skrive til min mor. Okay, næsten. Okay, jeg beskytter vores seng. Jeg har. Ja, skal vi sige, at du får diamonds og emeralder, så er det, at jeg beskytter sengen. Men stop lad os skrive til min mor. Jeg laver en video her. Hvad laver du? Ja, jeg skal vi sige, at du tager diamonds og emeralder, så beskytter jeg sengen. Ja. Okay, jeg får lige uendelig mange der. Jo, jamen, nej, ikke emeralder. Ja, det er jo ikke. Er det en, der hedder Mr. Beast? Nej, det er ikke rigtig Mr. Beast. Nej, jeg kom til at få det. Ja, Beast! Ligner han egentlig Mr. Beast? Det hedder Charging Chunk Pampion. Okay, jeg har 256 blokke. Jeg tror, det er nok. Ja, der kommer en. Ja, det er lige meget, jeg tager dem her. De er fint bare lige for nu. Det er mega irriterende. Ved du mig? Jeg kan prøve. Hvis du står stille.
Åh! Hvad? Hvordan kom han ind på vores seng? Hvor god pickaxe havde han lige? Åh, oh god. Var der blokket? Var der blokket til der? Ja. Jeg blokker mig selv ind. Jeg blokker mig selv ind. Ja, det ved jeg godt. Så jeg er klar på fight! Jeg er faktisk ikke havde fight. Hey, jeg tager lige de andre blokke. Men, han var slet ikke levende. Men så der... var han levende, så. Okay. Hans ven var død. Okay, vi skal dræbe, det grønne team. Altså, vi har ikke rigtig brug for dem, for materialer. Hvem? Hvem vil være med? Nå, okay, det er lige meget. Nej, vi er så død! Hey, skal vi ikke tage... Hey, jeg farmer mig lidt med at få iron. Jeg farmer mig lidt med at få iron. Ja, selvfølgelig må han det. Okay. Borsengods, vi får lige en anden en med, som hedder det her. Det... Jo, jeg vender mig. Jeg er vender med ham. Og ham der, han er pro-gaming. Nej, vi får bare en fedt spiller med, eller også får vi ingen, jo. Ja, jeg defender sengen. Og så er det... Ja, det er mig og sindssygt på QA, hvor vi har... Jeg kan lave hver eneste på QA, de sætter mig. Nå, det er et wardjump, der er hele det her med, Hey, efter det her, så skal jeg lige downloade en autoklikker. Jeg har downloadet en autoklikker efter det her match. Var det ikke den, du ikke kan downloade? Hvad? Det er det, du ikke kan downloade, sidst jeg var hjemme til dig. Nå, ja. Selvfølgelig. Okay, jeg kan ikke helt tænke mig en dobbelt-tænk. Skal de prøve at se, nej, så den, han defendes ikke. Det skal han ikke. 4 moraler. 25 øjemænd for 4 stykker. Hvad? Du skal ikke lade, mand. Du skal pikke lade, mand, dyr. Så tager jeg bare 40 i stedet for. Hvor? Det er hacker. Det der lige. Hvad? Okay, jeg er lige væk. Okay, jeg defender... Jeg defender sengen. Du... Bare... Et problem, det er, det er fucking dyrt. Jeg vil så gå ud og skaffe nogle diamanter. Jeg skal... Jeg vil defender sengen. Jeg skal dø af vi! Der... Nej, det er ikke. Han kommer ikke. Hvordan? Nu har vi team upgrade, eller det er sådan. Ja, vi spørger, der er i grønne. Jeg tror, han er på vej over til os. Jamen, lad ham se, om han kommer med over, at han kommer over til os. Det kan være brugbart, fordi så behøver vi ikke. Det kan være brugbart, fordi så behøver vi ikke. Hey, jeg bruger nogle andre metaller, der koster 40 iron. Oops, bro.
okay. Hvad, hvordan rammer ham der? Det ved jeg ikke. Jeg siger, hvordan rammer ham der, så kommer mit ben på. Oh my god, der er en, der kommer. Der er en, der smadrer vores ting. Det er godt, jeg har valgt nogle gode materialer. Du skal ikke fucking vente. Jeg har lige dræbt det. Nej. Fuck. Nå, så må jeg ikke høre. Armor. Ja, vi har stadig en chance for at vinde. Okay, det er kun os to, der er live. Det kan jeg ikke lide. Hold dig live! Jeg vil ikke så større, du kan holde dig live. Bror, kom her, han har sindssygt gear, jeg dræber. Du dør ikke. For helvede! Du skulle ikke. Okay. Ja, så dør jeg også. Oh, ja. Okay, jeg er lige klar, jeg downloader den autoklikker. Okay, ja, vi spiller Google igen. Kan du lige vente 2 sekunder? Ja, vent, så der tager jeg også lige min autoklikker. Ja. Okay, bare lige, det her, det er ikke snyd i det her spil. Det er noget, man gerne må. Okay. Vi går lige... Sådan. Sådan der. Klar. Se. Det går så hurtigt, den ikke kan nå at reagere. Ja, det går så hurtigt, altså. Åh! Og jeg prøver den. Hvor er det mye kort? De der overgår, de er dødstømte. De er lige det, der kaldes dødstømte. Ja, er det kun... Autoklikker! Nej. Kæft, det er overpowered. Ja. Hey, jeg beskytter sengen. Det er det her map, kan du... Det her map her, hvor vi skal beskytte. Kæft, det her er sindssygt. Ja, autoklikker, jeg må godt bare høre det. Jeg tjek. Der er hun. Bror, autoklikker den totalt destroyer. Eller, jeg ved så sådan, men okay. Autoklikker i måden skal den begge to sådan. Eller til begge to. Okay, jeg har beskyttet lidt vores seng. Jeg er på skyld over seng. Han kommer. Ja. Skal vi ikke bruge, vi er meget hurtigere end dig med vores... Oh my god, han prøver at plukke mig af, som virker. Okay. Jeg får lige nogle blokke. Og dem... Gør sådan der. Hey bro! Okay, vi rusher ham begge to, Andreas. Hvad ved den? Nå, oh my god, min autoklik. Og så køber jeg kraften med 60. Det er ikke mening. Vi rusher med autoklik. Ja. Det er godt, vi har vores seng stadigvæk. Jeg havde den mindst. Oh my god, han blokker. God dang it. Så tager de dem her. Nej, kæft, jeg var ikke tid på at gøre det, faktisk. Hey, jeg har lavet en lille vej derover, som godt kan lykkes.
tør ikke komme over! Bro, du klikker på dem! Åh, du klikker live! Hold da kæft. Oj, jeg bliver spændt nummer 2. Okay, de er begge to er low. Kom så, autoklikker er live! Okay, den ene han er low. Han har ikke så meget tilbage. Er han low? Ej, vores ting gik i stykker. Hvad? Voila, jeg kommer! Jeg er ligeglad! Nej, okay, jeg tror bare, jeg går væk. Hey, jeg køber kraftedeme til MT lige om lidt. Nej, det er lidt bort. Hold. Nej, min skærm der er bugt. Det mener du kraftedeme. Jeg har ikke shiftet, men der står den er shiftet. Det gør det her meget sværere. Ja. Ja, det kaldes hæv. Nej. Jeg bruger det. Lad lige være med at gå tilbage til lobby. Jeg skal lige prøve noget. Nej. Øj, det er min fald. Ja. Okay, vi er blå. Okay. Vi er blå. Vi skal kæmpe mod rød. Åh nej, min den er også for. Okay, vi... Okay. Ja. Det er fint. Det der med, hvor den gør for mig, den hakker sig. Okay, han på rød... Hende på rød hold, skulle jeg sige, hun er kun én. Hun har kun... Nå, okay, hun fik lige mig. Nej. Nej. Ja, så prøv at trykke kontrol eller sådan noget. Det skulle virke eller sådan noget. Nå. Hvor virker kontrol her? Det skal skulle shift. Wow, sengene bliver bare ødelagt i chat. Der er vist en, der er pro-gaming. Hvad er det, der gør det der? Okay. Ah, okay, er rød allerede død? Hey, det var sgu da ingen problem. Ingen døds problem. Ja, så prøv at zoome ind og ud. Nej, det kan du ikke. Kan jeg ikke. Jeg skal hele tiden sætte mig på O og I, og nu er der folk, der bruger mig, og jeg kan ikke gøre noget, fordi... Ja, bare hold det. Du kan godt dø, hvis der er. Det er endnu problem. Vi har stadigvæk vores seng. Wow, den er brugt! Ej, det sagde man nu, for jeg kalder hacks. Kæft, det er så lang tid. Okay, jeg beskriver bare vores seng fuldstændig med sten.
så borer han mig ned i møgen, ham der. Okay. Og en der hedder, nej, det virker ikke, Bjørn. Det der går, det stresser mig. Der er et eller andet, jeg har trykket på, der har gjort. Og så her, Andreas. Eller når jeg prøver, nu, jeg prøver at se ud hele tiden, men så kører jeg bare op og ned. Okay. Jeg tror ikke rigtigt, der er noget at gøre ved det. Jeg tror bare, det er en Roblox-bug. Det er så skønt at blive en easy game! Nice. Okay. Jeg får lige måske to omgange mere eller sådan noget. Og så er det, jeg vil også begynde at fight. Okay, det andet blå hold, de har ikke nogen seng. Så det kan vi godt bruge. Okay, hvad sker der? Ja, jeg har lige nok. Tror jeg. Ja! Jeg har en til overs. Den skal her. Nå, så får jeg... Er der en, der har kopieret mit skin? Der skal aldrig nogen, der skal kopiere mit skin. Jeg ved. Aldrig nogensinde tilgive ham. Der er en på rød hold nu. Som er grøn. Og de har en seng. Sådan. I skal lige ned i kan du lige komme tilbage? Ja, jeg er i trouble. Jeg går klar! Jeg er gået fedt! Åh oh, nej, hey, de kom op. Jeg fik ham. Nice. Okay, han tror at... Altså, jeg er død, han har bedre. Jeg er død, hey, kom tilbage. Han er oppe på toppen. Ja, han er død. Prøv væk, han kunne ikke se ind til min seng, eller vores seng. Okay, jeg har 6 diamonds, det bruger på en... Jeg har også 6 diamonds. Jeg har... Stop. Stop. Hele tiden.
os. Vi skal også lave en nem path til os. Den tager jeg lige, så tager dat. Godt, nu kan vi komme op, og han kunne ikke se ind til vores seng, så det er nice. Jeg tror lige, jeg giver den et enkelt lager mere. Sådan. Hey, jeg giver lige vores en seng et lager mere, bare lige for sikkerhed. Nej, nå, åh. Han er over på broen igen. Ja, jeg ved. Ja, det er lige mig. Ja. Han kan ikke rigtig gøre noget. Slik, bro. Han kan ikke rigtig gøre noget. Vi har fuld beskyttelse. Ja, ja, ja. Jeg bruger min autoklikker på. Okay, han er død. Okay, ja, det er det, der godt ved at bruge sten. Det kan godt være, det koster meget, men til gengæld så er det også virkelig brugfuldt, hvis man kan sige det sådan. Det er virkelig. Altså, jeg vil nok ikke lave et lager mere, på grund af, at det vil bare koste for meget, og det vil også tage for lang tid. Så jeg køber et enkelt lager mere, og det er det. Og så har jeg sådan senior overskud, tror jeg. Og jeg bliver skudt på... Ja, det er fint nok, det er fint nok. Hvornår taber vi det her spil? Faktisk lige nu, vi vil gerne tabe det her spil. Du skal have... Det er kun os og grøn. Det er derfor, de hele tiden rusher os. Det er kun os og grøn. Nå, det giver mere mening. Okay, er du klar nu til chatten? Ja. Ja, jeg køber lige den her. Okay, skal vi rusher? Vi rusher! Godt så, vi rusher! Ja, han faldt ned i vold. Han faldt ned i vold. Okay. Ja, vi skal bare smøre deres seng. Ja, de har ikke rigtig noget mod os. Vi har sindssyge ting. Det har de nok ikke. Okay, jeg går i fight. Jeg går i fight. Og jeg skulle ikke ned i vold. Nice. Jeg kommer og hjælper. Okay, nice. Okay. Okay. Jeg destroyer ham. Okay, heldigvis så har de ikke så meget bajer, eller? Okay, sådan, jeg har nakket ham. Okay, hey, jeg smadrer dig seng, jeg smadrer dig seng. Har du smadret den? Nej, ja. Nice. Nå. Nej, er han levende endnu? Ja, hey, jeg smadrer ikke dig seng. Jeg nåede det ikke for, at det var, de attackede mig. Nice. Altså, bare dræb. God dang it, så får der andet i øvrigt. Okay. Pigen, hun er... De begge to er ved deres team. Godt. Det ramte okay. Ja. Nice. Jeg kommer og hjælper. Vi har stadigvæk vores seng, så jeg tror, det er victory. Ja, tak. Let's go, boy. Det var lige, og så kommer jeg ind igen. Easy win. Easy win. Skal vi spille en 4v4 igen? Ja. Yes. Igen. Ja tak, mit tredje win i alt. Åh, det er den sidste fight, jeg kan ikke huske, jeg så ikke, hvor low jeg var. Ja, det er også fint nok, du var low, på grund af. Du smadrede deres seng, og så smadrede du også dem. Hey, jeg destroyede to team instant. Hey, jeg tror bare, at det er, at jeg skal beskytte sengen, på grund af, det hjalp virkelig meget. Når folk kommer, så bliver det bare helt vildt sindssygt, men så når du kommer i dueller, hvor det er meningen, at du skal dræbe dem og smadre seng, så får du bare ikke lige så kønt. Så bliver for stresset på, når du skal dræbe deres seng samtidig med, at du dræber dem. Hvad? Ja, det er lige meget. Hey, jeg beskytter bare sengen fuld ud. Yes! Jeg kan endelig zoome ind! Yay! Du er lige før, det er første gang, jeg blev glad for, at jeg kan zoome. Okay, det her map, det er fint nok, men det er svært.
okay. Jeg går efter diamond direkte, så vi kan få lurtig og generator, fordi jeg føler, at det her, det er alt. Det er bedre lige etter, eller to. Ja, jeg får bare, jeg får 48 iron, så køber jeg sten, og så beskytter jeg bare. Skal vi kæmpe? Okay, der er allerede en, der vil rush om hjælpen, så... Det er også fint nok. Vi skal ikke rigtig tage imod ham. Det her penge. Jeg har én hoppe tilbage. Kan man lave det? Kan man lave hoppet nu? Nej. Okay. Okay, jeg har 48. Jeg har det, men har de fået 48? Ja. Og jeg har to diamonds. Jeg kan ikke gå ind og tage jern, fordi jeg skal bruge noget jern. Jeg skal bruge en hel masse. Okay. Her, Ben, jeg prøver at se, om du kan få mere iron i team upgrade. Jamen, jeg skulle også lige hen og have noget. Ja, selvfølgelig. Nice. Nice. Så går det lige lidt nemmere. Fint nok. Nice. Bro, man kan hoppe to blocks, okay? Jeg vidste ikke det. Hvad? Ja, hvor mange emeraller har du? Har du ikke taget nogen? Ja, der er en emeraller. Jeg har endnu en team upgrade. Ja, nice. Jeg har en iron. Det er det. Hvordan? Det var lige så dit, der er dit. Hold da i høft, han er mange. Ja, ja, I tager bare. I får det samme. Som mig. Ja, det ved jeg godt. Jeg gider bare ikke at tage Liams. Jeg kan godt lide, at bare stå 4 og bare vil have iron. Okay. Godt. Okay, jeg får bare en masse øjne. Okay. Kan jeg tage lige... Nej, du lige ud i brug med alle mine diamanter. Det kan du simpelthen ikke være bekendt. Et, du gik jo ud i brug med alle de diamanter. Good bro, slap off. Slap off, please. Strike! Strike!
prøve det. Det Nice. Nice. Okay. Det er der, bro. Okay, så får jeg får iron og våben og sådan noget. Godt shit. Det gør jeg det bare. Jeg tænker også lige, hvor... Ja, der er nogen, der rusher os. Så? Ja, vi skal sgu... Ja, men er god egentlig god? For har de egentlig mistet? Jo, de har mistet os. Hey, jeg attacker lige den sidste i gul. Okay, jeg får de tre diamonds. Okay, den sidste gul, han er over, hvor diamond generator til højre. Eller hvor jeg er. Okay, jeg troede, det var dig. Jeg var i gang med at skyde dig. Du skal jo ikke skyde din teammate. Jamen, jeg troede, det var dig. Okay. Jeg tager lige den sidste ved gul hurtigt. Han har vist ikke noget skold eller sådan noget. Ja, men han ved også godt mig og crossbow. Hvor er du med vores team? Hallo, my friend. Okay. Okay, den sidste for gul, der er død. Og nu tager jeg bare deres guld. Nej, det er jo. Er Rosa død? Ja. Ej, eller jeg ved ikke, om det er godt. Hvordan misser jeg det, der skud? Det ved jeg ikke. Det må du spørge din mor. Okay, jeg har 8 diamanter, 2 amoretter og 131 iron. Tak, bro! Jeg skal lige ind i. Okay, hvad for en team upgrade skal jeg tage? Defense eller beskyttelse. Det der skjold der. Okay, godt. Jeg er inde for at tage nogle amoretter. Ja, jeg har 2 amoretter lige nu. Og 4 diamonds. Ja, jeg tror, jeg skød ind i void med diamanter. Ja, jeg skød ind i void. Okay, så. Oh, nice. Hvad er det? Oh, nej. Hvad er det? 2, 3. Kan jeg bare lige den der? Jeg kan være masser af TNT. Ja, jeg
110 stykker jern. Nice. Hæ, hvordan virker den her? Zipline! Åh, det skulle sgu smukt. Nej, ej, er det kun one time use? Det skulle da rip. Jeg tror... Ah. Jeg har en tilbøjde. Nej, jeg kan ikke. Jeg står bare her i midten og totalt kæber på alle hold. Eller de to sidste hold. Jeg prøver at tage en zipline over til... Over til blå hold. Det prøver... Nej, fordi de kan også tage den tilbage til os igen. Ja, det ved jeg godt, men så har vi også en lille fordel. Jeg har også... Hvad er det der egentlig? Jeg har 18 emeraler. 18? Ja, hvor er opløbholdet egentlig? Hvor er opløbholdet? Nå, der. Okay, diamant armor, diamant svækker. Okay, de prøver at tagge os. Okay, der var en der faldt ud. Okay, jeg tager en, Easy win, boy! Okay. Okay, jeg dræbte en. Vi har stadigvæk der seng, så det er lidt rip. Jeg har 2 diamanter, hvis du kan have. Jeg har 4 diamanter. Okay, 6. Her, hvad skal jeg... Her, jeg køber til armor protection. Der mangler jeg 2. Jeg tænker lige, at jeg vil ind for at finde nogle. Det her, det bliver en lang video, please. Jeg tror kun, de havde uld rundt om deres seng. Så jeg tror, jeg blev særlig lige en masse dynamitter rundt om. Det er bare fordi, jeg gerne vil over at have deres 200 jern. Ja, de har kun uld rundt om, og så måske også lige lidt indenom. Så jeg er lige glad. Okay, jeg bliver... Okay, fint nok. Hey, jeg placerede lidt, der var lige lidt dynamit rundt om, så de har rimelig dårlig defensen. Okay, jeg tror de kommer nu. Det er også mod blå, altså dem ved siden af os. Ja, det ved jeg godt. Og indtil videre har de ikke fået om rushes. Hey, jeg tror de begynder snart at rushes. Jeg er død. Så jeg har ikke nogen. Jeg har 2 emeraler. Jeg har lige nu 11. Okay. Men sikkert noget dig og noget dig. Altså... Hey, jeg får lige 8 emeraler. Så det er jeg... Ja, jeg har kun iron gear nu. Så det er ikke så godt. Kan så en emerald mere. En emerald lige i spawn. Ja tak. Altså, kom on. Ja tak. Okay, det koster 4. Fint nok.
Hæfte her. Nej, jeg står over for arenaen og Emerald. Han tager en mere Emerald. Ja, jeg skal bruge en mere Emerald, så har jeg også Diamond Sword. Tak. Okay. Okay, jeg har begge dele nu. Eller. Ja, jeg går bare i fight nu, tror jeg. Jeg har fået begge runder. Hvad sker det egentlig? Ja, en i boy! Nice. Let's go. Vi rush up sammen, Andreas. Ja, jeg er på... jeg er rundt i void. Det er fint nok. Jeg går lige så til at respawn. Godt den, jeg skal have 4 nu. Det er det pæklede, mand. Hej! Hallo, guys! Welcome to my Minecraft video. Okay. Og jeg kom til at hoppe ud i void. Tidligvis. Så jeg gået af en app. Nå. Jeg skal også have en moral. Jeg skal have en mere. Ja, tak. En moral er svær. Det er også nice. Jeg vil koste en time at gøre. Ja, jeg tror bare, at nu der vil jeg nok bare købe lidt dynamit. Bare lige her til en te. Bare lige for at ødelægge jeres bygning. Har det? Du ved godt, det koster egentlig meget. 20 emeraller. Og så er det, hvis du dør. Hvis du dør, ja. Jeg tror heller, du skal gå for Diamond Sword i stedet for Nick. Hvad var det? Ikke? What a shot! Nej, der får mig ud for Diamond, og så skyder jeg, og så rammer jeg. I am the pro master at this game. Epic moments in this game. Oh, you got me. Ja, vi skal gå sammen derover, ellers så har vi nok, ellers så bliver en rimelig svær chance, at vi vinder. Nej, det er simpelthen så sygt. Er du lever? Hvad? Skal jeg hit ikke ned i bordet? Jamen, du har ikke smadret dig seng endnu. Okay, du smadret alle sengen lige om lidt. Okay, det er fair nok. Her, så har vi også en større chance. Ja, så skal vi bare dræbe dem. Teammate, stop at rush them! Ja. Okay, der er en oppe på toppen. Der er en over os. Nej. Hvem er det, der skød efter? Jamen, nu når her skal vi være forsigtige. Jeg tror, hende med læderarmor, det er hende, vi går efter først. Jeg har 20 emeralder. Her, vi skal... Jeg løber over og placerer en masse TNT. Kom. Vent lige. Ej, stop. Vent til sengene går i stykker. Er de ikke? Se, alle sengene går i stykker om 10 sekunder. Okay, fanden.
Ja, så er det, jeg bare vil gå over til TNT. Hvor er du obsidian? Obsidian? Ja, der gik vores alle sengen, gik i stykker nu. Okay. Okay, jeg forsøger bare, jeg er ligeglad om jeg dør, jeg er ligeglad. Hvor... Jeg har mit diamantsværd nu. Okay, de er altså mit sport. Okay. Okay, jeg er død, så. Okay, jeg dør. Okay, de har en, der snart dør. Okay, den ene død. Okay, de har en tilbage, en tilbage. Ja, tak. Let's go! Nice. Ja. Ja. Okay. Var det okay, mig og Andreas, vi spiller en 2v2? Nå, men jeg tror, jeg vil wrap den her video op, så vi ses. Husk at like og subscribe, så vi ses. Bye!